I dag skal vi præsentere et af vores nye bat. Et stik af Rosewood. Et femlags. Det er et offensivt bat-træ. Og på det bat-træ har vi sat to Yasaka Raksa 7 belægninger. Og de er begge to 2,0. Man har mulighed for at vælge i max og 1,8. Men som udgangspunkt sætter vi 2,0 på. Det skal vi prøve at kigge på. Jeg vil prøve at teste noget sager. Jeg vil prøve at teste noget kort til kort. Noget blokering. Og noget loop. Lad os prøve at se, hvad du er til. Et af forcerne ved battet, det er faktisk, at det er rigtig godt at save med. Kan få lavet en masse snit, men samtidig holde bolden kort. Og det gør det svært for modstanderen at arbejde med den bold. Så jeg synes, at vi gør det rigtig godt i det korte spil. Her er det lidt de samme ting gældende. Bolden må helst ikke springe fra en. Og det skal være muligt at lægge det kort, og måske endda generere en lille smule skrue. I det åbne spil, hvor vi har mere blokering og loop, jamen der yder det max. Du får rigtig godt med snit på, og rigtig godt med fart på. Og det vil sige, at det kan ikke være bedre. Når det skal være dødt, så er det dødt. Når du skal generere fart, så giver det fart. Men det kræver, at man er øget, for man skal stå rigtigt til boldene. Hvis man ikke lige er i balance eller aktiv på bolden, så kan det godt føles svært at spille med. Og det er også derfor, det kræver en vis mængde træning at kunne spille med det her bat.